der var bestemt ingen, der kunne ane, at vi nogensinde skulle komme til at sige andet til Mads og Katrine end... Undskyld. Måske jeg blev så gal i hovedet før. Du ved jo, hvordan jeg har det. Det kan ikke lide tanken om andre folks børn hos os. Katrine, det ville hjælpe os. Det ville blive mærkeligt, at skulle passe sådan en størrelse hele dagen. Og så kommer jeg til at tænke på Lise. Så tuder jeg. Hvis jeg nu sørger for et menneske til at passe barnet. Hvem skulle det så være? Ja, det er bare mig om det. Vil du så? Du bliver nok først overbevist om, at jeg er ret, når du har fået din vilje. Jamen, så prøver vi. Men det kan da først blive til næste år. Nu skal du bare se. Undskyld, er det deres børn? Nej, det er det ikke. Jeg passer dem, mens forældrene går tur. Nå, jeg skulle have et feriebarn og en med til at passe det. Ja, undskyld. Mit navn er Mads Madsen. Jeg er gårdejer. Vi har det sent på det med feriebarn. Men sagen er, at vi skulle have en voksen med til at passe barnet. Kan de sige mig, hvordan jeg skal gribe det an? Nej, det ved jeg ikke rigtigt, men det må jeg kunne lade sig gøre. Goddag. Jeg er ansat ved eftermiddagsavisen. Det kan jeg godt hjælpe dem med. Jeg skal nok skaffe barnet, og den unge dame der har ferie fra i morgen, så måske kunne vi overtale hende til at tage med. Jamen, man kan da ikke sådan ulærlige fremmede mennesker. Det gør da ikke noget. Jamen, vi er da kun glade for at kunne hjælpe dem. Men er det ikke lidt rigeligt at have mad til at passe et barn? Jamen, så siger vi to. Jamen, Mads, du ved jo ikke, hvad... Nå, ikke det. Men så tre der. Men nu har jeg aldrig... Vi kan også tage fire. Hold nu op, Mads. Fem. Vil de skaffe mig fem børn? Men nu har jeg aldrig. Jamen, hvor sikkert så godt seks? Jamen, så... Så siger vi seks. Jamen, Mads, dog. Tænk, at Madsen skal finde sig sådan noget. Vi bliver klogere. Værsgo. Og hvor var så det? Seks vilde unger fra København. Andre folks børn. Og ved de så, hvad det er, de får ind i huset? De kan få alt muligt ind i huset på den måde. Bare for at komme i avisen.